Om det dutter til noget. Nå, men lad os prøve at se, hvad den siger nu, om vi kan høre lige så hurtigt igennem som sidst. Ja. Jeg har hurtigere banetid. Ja, 1.24 hedder den her. Ja, det var også helt. Du kørte 1.31, og jeg kørte 1.37 eller 8.30. Ja. Det er helt vildt. Der må være en større motor end den der. Nej, jeg tror, det har noget med det der baghjul. Det kan godt være. Men, det vil jeg jo. Ej, der fik jeg en dårlig start. Skal jeg give tilbage den anden plads? Ej! Hvem var det? Var det dig? Det, jeg troede, der lige kom en dumkraft ind på siden og løftede mig. Sådan føltes det. Det er svært at komme forbi. Nej! Oh! Shoot! Nu er det helt galt i dag. Jamen dog. Nu ligger jeg bagerst igen. Nej. Jo, kraftfede. Så. Det er den samme bil, du kørte i lige før, eller? Ja. Det er lige snart, det gælder noget, så bliver jeg nervøs, jo for fanden. Helt Ricardo i det her. Hvis han kan komme ned på en 15, altså op på en 5., så kan jeg vel også komme på en 5. plads og så op på en 1. plads. Ja. Eller hvad? Ja, man lige redde dagen på scenen der. Starten. Ja. Flyt dig nu. Og ligger der en jack lige foran. Og spærrer det hele. Nej! Ej, der var nogen, der skubbede bag i. Eller det føles i hvert fald sådan. Ja, det gør jeg ikke. Det er savligt. Jeg synes, det er bisset. Meget bisset. Det er der ikke noget at grine af. Men når man ligger nede 2. Det er så god. Det er bare en lækker tilbage. Det er sådan lige en perfekt med. Ja, det er sådan. Det skulle gå, da man har været så i spækken. Så er det sådan en tykker. Ja. Ah!
Ah, vil du gøre en vis ting i havet? Det er altså også meget sværere at ligge bagerst, eller ligge bagud, end at ligge forrest. Du har altså mere ro på, når du ligger forrest, der kan tage det stille og roligt. Men så er det ikke over hygget, når jeg så kommer ind i det. Ja. Ja, du skal ikke hygge for meget. Det er ikke engang, at der er en kører i det, ikke engang. Det er ikke engang. Der er ordentlig vinge ovenover. Ej, det er jo ikke så kunne I sige, at der er sådan. Nu tager jeg ham ind om. Det vil jeg skide på. Sådan, du. Når du lærer det. Jeg tror, at det er sådan, at det er den. Og den der gode gamle med at opremse det senere i svingen. Den holder stadig. Ja, men det gør det også. Ja, den kan du godt bruge. Hvis man skal holde svingen nu. Ja, det var sådan, det var. Ja, jeg synes, jeg var så god til det forrige sving her nede før start. Ja, det kan så også lige. Sidste gang. Ja, jeg kan dog nok komme til at lave på en her bagfra. Men ja, jeg vil sige, den er faktisk okay at køre den her. Ja. Så må jeg sige, at jeg kan gå hjem og gå. Jeg kan ikke følge med den her. Men der må jeg noget balancere med. Jeg kan egentlig køre den. Ja? Jeg kan ikke se, hvad fanden det er. Jeg mener, at Hurricane kommer og bliver ud af det. Men det bliver hjulsvækker og rækgreb og så videre. Men den er også til at gøre den langsommere. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad fanden. Det er nogle balanceringer. Det er ikke noget, der gør, når den er meget smidig. Jeg synes, jeg bliver ved over hele den samme bil, men det er nok bare to forskellige, der kører. Ja, det er nok virkelig kendt. Det er ham, der ligger bag mig, og har to halve i hånden. Det var kun fordi, jeg lavede den der med bøger på siden af her og frem senere. Ja. Fordi altså... Han er en easy ham her, han ligger og kommer. Prøv at komme igen, du. Ja, det er det. Altså, hvis vi skal have det der sving der, så skal man simpelthen have givet op. Det er det her. Ja. Du er en god. Gå væk! Ja, den har et meget lækkert display her, indtil jeg gør, altså, for at forholde den. Og jeg har et andet view. Jeg ser kun i frontklappen. Det er lidt snyd. Så ser jeg banen lidt højere fra. Nej. Ikke nu. Det gik lige så godt. Kom så. På den igen. Nej, det er okay. Du vil. Det er fint nok. Det er bare mig, der er lidt stresset. Jeg skal op og have fat i dig også, jo. 6 sekunder. Ja. Ej, får jeg en penalty? Ja, det er sådan, du siger, når man ligger bag med. Så er det flot. Nu kører jeg deroppe igen. Shit. Der sagde jeg tid hjemme på tvingen. Ej, det skulle jeg ikke gøre. Nej. Pis. Ej, nu mister jeg alle pladserne her. Vandhav. Hvad hedder det her? Jeg kørte ud i banden og alt noget. Og nu fordi jeg ikke kan finde vagtgiver, og det er flot. Crazy computer. Ja, nu ender jeg med at tabe. Ej, jeg er en bag ved mig, mand. Det var jo dårligt. Ja. Ej, havde jeg ikke taget det der. Prøv at se, min bil, den er helt smadret. Det er min, der er aldrig sindssygt. Nå, hvad kører vi? Jeg kørte 1.31, ligesom du gjorde før. Ja, det er flot. Så du kørte også 1.31. Så vi ligger der, og du kører faktisk hurtigere end mig.
kørt i 0,38. Jamen, jeg har også skulle indhente jo. Jeg var jo lige ved at nå det til sidst. Så du var bagved, ikke? Og så fik du en dårlig start. Ej, vi må have noget om, jo. Vi skal lige se. Ja, lad os tage en til. Men jeg må så også sige, den der, den er altså noget bedre end Hurricane. Det havde jeg godt nok ikke. Det kan jeg ikke forstå noget af. Der står også, den er svær at kontrollere, så det forstår jeg heller ikke. Nå, jeg tror bare, man skal prøve og så se, hvordan ja, man, hvad man selv ikke, synes. Hvad der gør forskellen af. Nej. Jeg er sikker på, at du ligger der kommer fornuftigt fra starten. Jeg så lade være med at køre der af banen. Var det ikke første sving? Nu kan jeg snart ikke huske det, om det var første sving, hvor det gik galt. Jamen, jeg tror også, jeg bankede ind i det. Gjorde jeg ikke, det var. Nå, jo. Det er rigtigt fra siden. Jeg blev nærmest løftet op. Det var ikke skide pænt, jo. Nej. Men, der kunne du godt have været en kammerat, og så lade den holde på spader for de andre, så jeg kunne komme forbi. Undskyld. Nå, ja, sådan er det. Sket er sket. Nej, men det er jo ikke noget, man gør, man kommer over lige bagved, så det er jo... Måske nok knaldbremsen lidt over, ikke? Så, du, i stedet trådte du på speederen. Ja. Jeg fik faktisk også en dårlig start. Ej! Nu får jeg 20 sekunder i penalty, fordi jeg 20 startede. Yes! Nå. Ja, plus 20 sekunder står der. Det vil jeg da håbe. Hej. Det er ikke godt det her. Ej, det er vildt. Dårligt kørt. Thank you.
Ah, du er alligevel tæt på. Ja, ja, det der bliver helt stille. Det er farligt, når der bliver helt stille. Ja, det er det. Det bliver helt stille. Ja, så laver de ulykker. Nej! Ui, drift. Hvis du er meget stille og tæt på. Det kunne være, jeg skulle fortælle nogle vidigheder eller sådan et eller andet for at ryste dig lidt, for at aflede opmærksomheden. Nu glemmer jeg selv at skifte gear, så går det helt galt. Ja. Nå, sidste omgang. Nærmer sig. Kom så. Ja. Og så lige før start endnu en gang. For satan. Så tog du mig. Satan. Jeg skulle bare lige igennem det. Med 6 sekunder. Jo, men jeg har alligevel fået en pendelse på 20, ikke? Det ligger meget tæt med hvad hedder det, omgangssider, ikke? Jo. 31, ja. Så vi matcher jo hinanden ja. Rigtig godt. Ja, botsen kører ikke så godt. Den kan man godt skrue op for, hvis det er det. Nå, ja. Altså, de rammer vores niveau der, ja. Skal vi prøve det? Ja, det ved jeg ikke, hvordan... Som den sidste. Om man kan finde ud af det. Om man kan ramme noget der. Det må være... Prøv lige at se, de bedste af botsen, de kører 31.
Det er ikke en svarse, men det går også ud over os, fordi så bliver det jo svært at styre. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, jeg er nødt til lige at hoppe ud et øjeblik. Ja. Create. Jeg må sige, den gør det godt, den der Hurricane GT3. Det er jo godt nok ikke. Jeg vil se specifikationer taknemmelige. Ja, det er det. Den har langt færre hestekraft. Det er simpelthen ikke til at forstå. Ja. Nu findes dog... Nå, det er vægten, der gør det. Nu sætter jeg den fra 20 til 30 på... Altså den der GT3, den vejer 1 ton. Cirka. Og... Okay. Og det gør Hurricane jo også. Og skulle du gerne få en invitation? Ja. Morning. Ja. Det er spændende, om vi kan køre frem. Ja. Ja, det bliver rigtig spændende. Godt, vi får nogle gode skulder og sådan noget. Ja. Der er i hvert fald skruet op for charmen på dem. Ja, det. Det betyder også, at vi er meget svære ved at komme igennem kurven. Men nu må vi se. Nå. Ja. Nå, nu holder vi sgu selv forpost, det er altid noget. Ja. Guy, is. Kan man ikke lave det, de laver på tv, når de laver sådan en vending i første gear med på fuld knald? Ja, og så den drejer med 180 grader. Ja, det er drejer. Min den drejer jo fandme 270. Nå, så er jeg bagerst igen. Det er godt gået. Ja. Ja, det vil vise sig noget, jeg har skruet op for charmen på de bots der. Kæft, det ligner en Nissan Micra, den jeg kører bagefter. Hvad fanden er det for en? Eller en Yaris. Det ligner sgu da sådan noget, ikke? Det er bare klart, hvor du begynder at blande sig der. Hvordan er det, at jeg skal ud på dig? Jamen, det er jo klart, at vi har besøgt dig. Det er jo ikke så godt, men du får et frem,
Jeg kommer helt sindssygt på det. Ja, han ligger lige bag dig. Du er sikker på, at han ikke... Ja, ja, lige præcis. Du tror ikke, han har sat en ræb op i... Bagom din krog der bagerst. Ja, for du har vel jydekrog på den? Ja. Nå. Du har hørt efter, hvad Fettel siger. The Curb Rider. Ja, men det er sgu ikke engang løgn, det hjælper. Og godt mærke, at jeg er skruet op. Ja, ja. Jeg er blevet mere aggressive og bedre. Jeg synes også, det er svært at komme op nu og komme forbi. Ej, den er svær, den McLaren her. Jeg kan sgu ikke overhale den. Jo. Jeg kan dykke ind foran. Ja, men det er det. Ej, jeg fik ham, men der er langt op til det næste. Jeg sveder også som en stud lige nu, det kan jeg godt se dig. Nej, nu laver den en gang til. For satan. Jeg føler mig som en lille rev, du bliver jagtet 0,4. Er det så færdigt? Er et sultende ulvepoppel? Sige, den er pissegod til at tage kurven. Ja. Og det har jeg ikke forventet, at jeg er i min tur. Den må være super balanceret. Fordi jeg savner ikke det der. Det er jo svært. Ej, har du set, der er bakkamera i den her? Nej. Prøv en gang at skip view. Det er jo meget svært at køre med. Så er der bakkamera. Hold da kæft, der er også et view, hvor jeg kan se præcis, hvad føreren ser. Altså, så man nærmest føler, man kigger ud af øjnene her. Ja, okay. Hold da op. Det er rimelig realistisk. Det er det, du skulle vide. Ja, det, man kommer længere ned, jo. Glemmer jeg at skifte gear, fordi jeg bare sidder og glor ud af... Der beder jeg mig røgn, ja. Fikker han dig til sidst? Nej. Sådan kan jeg slet ikke køre. Åh, nu smadrer jeg roen. Nej. Kan vi stoppe der? Nej. Vi kører til den bedre ende. Men det var bare fordi, nu havde jeg ligesom tabt, så tænker jeg, vi prøver at så se tingene fra et andet perspektiv her. Og der er også noget, der skramler. Ja, et eller andet. Det har jeg sgu da aldrig oplevet før, man er. Men ham, der kommer op nu, han er den her kontakt. Det er jo bare skiftet, det er sat deres mest ondskefulde opgift. Sat ham på dig? Og på at tage og bestå den lige på næsen af mig. Jeg tror, det er fronthjelmen, der er faldet af. Eller også er det kofangeren, der hænger og dingler. Ja, man skal ikke hvad? Man skal altid trække ind, fordi det ikke kommer under mig. Så kan jeg lov at køre ind i det. Cool down, hvad er det?
sådan. Pyha, hvor er der arbejdsvejret, det er også. Op på køkken. Nu er jeg lige ved at være der. Ej, det er godt. Kæft for den skamler, den bil. Jeg skal ikke have lov at have til, men jeg skal da ikke have. Det kan ikke være rigtigt, det der. Helt kofanger, den der sidder løs bare i den ene indside. Hold da kæft. 1.30. Du har den hurtigste banetid. Hvor ser du det hen? Ja, 1.30. Hold da kæft. Ja, hvad hjælper det, når jeg kommer ind som næst sidst? Du er kraftigt 3 sekunder hurtigere end her færgen her. Jamen, så må der jo være noget potentiale. Ja. Altså, men Clausen, her der tror jeg faktisk, at det her med at køre med automatgear, hvor når jeg giver op og ned og sådan noget. Ja, ja. Fordi der kan jeg altså, denne her kan du også trække rundt i sving. Jeg kan ja. Gå ind med, i fjerde gear, ja. Og så kan jeg give den tredje, og så ligger den for land. Og det gjorde den altså ikke før. Nej, jamen det er jo, så laver du det, der hedder dobbeltudkobling eller vandet. Ja, det kan godt være. Men det... Ja, så hvor den går, du går gear ned, og så op i omdrejningen, og så smækker den op i fjerde igen. Eller sådan noget, det... Ja. Ej, jeg synes, med den der omgangstid, du har der, så er du den bedste. Altså... Jeg synes faktisk, vi skal prøve en gang til, men det ved jeg ikke, du... Kan vi det? Ja, så lad os. Fordi... så skal jeg... Hvis jeg får lov at vinde, så gør jeg det. Ja, nej. Det bliver ikke mig, der ligger det. Nej. Men jeg synes, det er meget godt. Det var meget godt, at vi lige fik skruet lidt op for de andre der, tænker jeg. Fordi... Ja, men jeg kan så prøve at være din ringmand. Nej, hvis det gælder om det. Ja, ja. Vi skal jo køre for at vinde alle sammen jo. Men så længe du holder på banen, så... Ja. Nå, sikkert en god to start, ikke? Sådan der. Vi kommer ind på, hvordan vi bliver placeret, ja. Det kan også være, at jeg ryger helvede, så kan jeg være nok nummer af wingman. Det kommer også an på, hvor vi starter, jo. Så kan jeg få lov at se, hvordan det er ligge bag os i feltet, jeg er kæmpe mand, ja. Tror du, vi får pole position alt efter, hvordan det gik det forrige løb? Ja, det tror jeg faktisk. Men så ligger du bag den. Nej. Nej. Det ser ikke sådan. Det er det så ikke, nej. Det ligger for mig. Du ligger i. Ej, jeg er McLaren lige i røven nu. En P1, tror jeg det er. Shit. Ja. Ej, jeg laver den igen. Det er sjovt, jeg altid gør det i den første sving, der. Jeg tror, han kommer lige... Ja, han er lige i røven på mig. Ja. Hvor er han? Jeg ved ikke, hvad der er. Ja. Fint nok. Okay. Ja, jeg vil køre ind og stå. Ja, ja. Han tror lige. Ja, og jeg plejer altid at sætte den i væggen i den det sidste to sving her i før start. Det kan jeg jo starte med at gøre om lidt også. Så går det jo skide godt. Og så op på Fettelkøben. Og tredje. Ah, det gik ikke ind. Er det det? Ja, det er den, der peger og driller hver gang. Ja, det er rigtigt. Men jeg har også for meget fart på. Bare du ikke kommer ud i vejen.
Det var ikke bare det der første skub i deres vinkel, der er skal ud. Så jeg tror for en tidsvold fejl. Nu skal du ikke ligge og høre Kold igen, vel? Du giver den fuld gas. Jamen, jeg er ikke god med det, jeg kører. Okay. Du kører med rammer og tøj kan holde. Jeg har stadig kontakt med dig, men jeg kan se, at jeg har været i bakspejlet. Ja, undskyld! Jeg redder den lige på stregen, nu er jeg kun. Men det er jo meget... Ej, nu hænger min kofanger igen, ligesom sidst. Den ligger og skramler. Jo, for satan. Nej! Shit! Det er det... Ej! Jeg skal lige rundt. Nej, vi kører ud. Det er det, der er det sjove, jo. Men det er jo meget fint, når man bliver straffet, når man ikke kører ordentligt. Nu får jeg sikkert en penalty for det, du. Nej, bare kør nu til. Jeg kommer. Ja. Bare svejsningen holder den ene side, så er det fint. Nu kører det bedre. Så det er godt betalt til at skifte en gang imellem. Ja. Så opdager man noget nyt, ikke? Hvis jeg ikke siger noget, så er det fordi, jeg lige er ved at være oppe her. Nej, det er okay. Jeg skal bare ikke forvente, at jeg svarer, fordi nu, det er nu, det gælder. Jeg kører med halv kofanger og i tredje gear og op på fældekøben og... Kom så! Jeg dykker af. Jeg vil skide på det. Ja. Nej, det er fint, F for jeg sveder, mand. Ej, så skal jeg give den tilbage i positionen. Der røg jeg kofanger. Gud, jeg har en omgang til. Gud, jeg troede, det var sidste omgang. Jeg kørte som død af helvede. Er den ikke færdig endnu? Ej, det var mit favoritsving, der lavede den igen. Det er sjovt, så skal den lige svinge over. Nu fik jeg smidt det hele over styr. Nej, det er fordi, jeg har lavet på ting her. Jeg ved, jeg skal. Så den er på, den er på.
Jeg har en masse flere sted. Og det er så. Så kommer han med den sorte kofanger. Jeg blev nummer 2, og du blev nummer... Nej, vent, jeg blev sgu nummer 3. Ja. Nå. Ja, ja. Jo, nu er helt andre laptime. Før havde vi 1,31, nu har vi 1,34, og du har 1,35. Ja, vi har sløset lidt.